tænker de på inde på Christiansborg, når de tænker. De tror, hvis de passer en kæmpe flok for langt i længere. For det vrimler med floskler, man hørte i går. Hvad med et sprog, som hele folket forstår? Der er jo trods alt andre, som har lært alfabetet. Tålmodighed er jo en dyd, hvis man gider vente. Det gider vi ikke finde på noget nyt, der giver noget rente. For det er os, der betaler den fede pension, når de går af og nyder freden og ro. Men det er nu, vi vil se noget nyt på tapetet. Tag fat på de der nulmænd, de er deres på det tørre. De griner i skægget på bekostning af de små. Lidt fix, lidt fax, de finder et hul. Så 30% rasler ned på et nul. Hvad rager det der dem, at folk betaler over 40? Mange må af med mere og prøver at forstå. Hvordan, hvad fanden, er den pose min? Man knokler løs, men er bare til krig. Christiansborg, når de tænker. De tror, hvis de passer en kæmpe flok for langt i længere. For det vrimler med floskler, man hørte i går. Hvad med et sprog, som hele folket forstår? Der er jo trods alt andre, som har lært alfabetet. Tålmodighed er jo en dyd, hvis man gider vente. Yeah, yeah. Det gider vi ikke finde på noget nyt, der giver noget rente. For det er os, der betaler den fede pension, når de går af og nyder freden og ro. Men det er nu, de vil se noget nyt på tapetet. Tag fat på de der nulmænd, de er deres på det tørre. De griner i skægget på bekostning af de små. Lidt fix, lidt fax, de finder et hul. Så 30% rasler ned på et nul. Der rager det der dem, at folk betaler over 40. Mange må af med mere og prøver at forstå. Hvordan, hvad fanden, er den pose min? Man knokler løs, men er bare til krig. Christiansborg, når de tænker. Hvad tænker de på inde på Christiansborg, når de tænker? Ha! Jeg siger, hvad tænker de på inde på Christiansborg, når de tænker? Hvad tænker de på inde på Christiansborg, når de tænker?